Nu vil vi vise, hvad vores kran den kan. Og det første Erik han gør, det er at spænde sig fast. Og den slynge, som Erik han monterer nu, det er ren sikkerhed. Lige så vel som selen. Sådan at Eriks vægt ikke forlader kran. Det næste jeg gør, det er at jeg gør hippokampen klar til løft. Jeg sætter 2 slynger på her foran. Og 2 bagpå. Alle 3 ender monterer jeg i kranens karabinhage. Så er vi klar til at løfte. Og det Erik han gør nu, det er at han dels med sin vægt sikrer at kranen er stabil. Og så spiller han rebet ind på række. Stille og roligt bliver stolen løftet af jorden. Man kan se, så fungerer kranen ved vægtstangsprincippet, sådan at Eriks vægt i den ene ende kompenserer for vægten i den her ende. Nu har jeg placeret mig i båden, og Erik han drejer rundt, og Maria svinger ud over, og jeg positionerer mig i båden, og Erik han sænker.